Hvad er det, der inspirerer dig, når du skal male et billede, Rikard? Livet. Livet? Ja. Det, jeg har oplevet. Det er jo det, som jeg tager ind udefra. Det skal jo ud på en eller anden måde. Så det er meget simpelt. Det er jo mine refleksioner af mine oplevelser. På kulturdage i Ishøj, der skal du stå ved siden af scenen, og der skal du male i 2 dage. Ja. Jeg er meget spændt på, hvad du vil male der. Har du nogle idéer? Jeg har nok lidt sådan, men jeg tænker, at det vigtigste, det er at være til stede i nuet, og lade mig inspirere af, hvad der sker på scenen, og de mennesker, den vibration, der er. Så jeg er ikke sikker på, hvad det ender ud med, eller hvordan jeg starter. Som regel, så er det sådan, at jeg ligesom har planlagt en masse og forberedt mig, og så når det så kommer til stykket, så er det måske nogle helt andre valg, man tager, fordi der sker noget andet. Det er en anden situation. Så jeg tænker, det er det der med at være til stede i nuet og nærværende, der bliver afgørende for, hvordan det spænder af. Tusind tak. Jeg er meget spændt på det. Ja, det er også. Men jeg glæder mig rigtig meget. Kærlighed. Familie. Hvad er det, Bente, der gør livet værd at leve? Altså, er det ikke det mest essentielle spørgsmål, man overhovedet kan stille et menneske? Hvad er det, livet er værd? Er livet værd livet? Altså, er vi... Altså, jeg synes jo, det er en fuldstændig fantastisk gave at få lov til at leve. Altså, jeg kan blive sådan helt indimellem, så kan jeg blive fuldstændig sådan euforisk lykkelig. Og så husker jeg tror det var Stuckenberg, der havde skrevet et vers engang, der skrev, at størst af alle glæder er glæden over slet ingenting, ikke over noget du kan eller vil, glæden over intet, glæden over alt, glæden fordi du er til. Ja, og det er vel den der glæde over at se nogle træer, eller der er sprunget ud, eller fugle der, ikke? Eller samtaler, menneskemøder. Det er noget af det mest spændende, synes jeg. Nysgerrighed. Fællesskab. Hvad er det for en menneskelig rejse, som vi hver især tilbagelægger? Ja, altså forleden dag læste jeg et sted, hvor der stod, jamen vores skæbne, vi har jo mange skæbner. Og det var ligesom, det var så dejligt, at det ikke var sådan et fastlåst skæbnebegreb, men vi har jo mange skæbner. Jeg tænker, nu er jeg jo blevet gammel, og når jeg kigger tilbage på mit liv, tænker jeg, jamen i virkeligheden har jeg jo haft rigtig mange inkarnationer. Jeg har haft rigtig mange liv i et liv. Altså behøver man ligefrem at dø og for at blive genfødt? Jeg synes faktisk, jeg har haft rigtig mange. I hvert fald var der 5 inkarnationer i det her liv, jeg har haft, for jeg synes, at det har været meget, meget sådan karakteristisk for de år, hvor jeg havde det. Så det er vel den her lange rejse, vi er på, og nogle rejser er længere, og nogle er måske også lidt kedelige, og nogle de er fyldt af skæg og blade. Elskling. Tilgivelse. Hvad er det, vi vælger, som skal være
det centrale i vores liv, og på hvilket grundlag vælger vi det? Jeg tror, at det vigtigste for os alle sammen, det er vores relationer. Jeg tror ikke, vi kan sige, at der er noget, der er vigtigere. Altså, hvis vi har nogle gode relationer til andre mennesker, og vi synes, at vi bliver brugt, og vi synes, at vi bruges, og at vi i det hele taget engagerer os, det tror jeg er det væsentligste. Det er det, der giver hjerteenergi, ikke? Altså, det er, at de mennesker, vi møder, som vi kan mærke, vi er sjælsforbundet med. Fødsel, livsglæde. Det virker som om, at det er nysgerrigheden over for det fremmede, der holder dig levende og vibrerende. Eller er det noget helt andet? Altså, jeg har jo levet hele mit liv af at være nysgerrig, kan man sige, ikke? Altså, jeg synes jo, nysgerrigheden, det er det samme som den der med, at man lige pludselig opdager noget nyt. Altså, den der nysgerrighed over for livet. Nej, kan man også tænke sådan? Eller, nej, man kommer ind og ser et teaterstykke, og man tænker, nej, det har jeg aldrig set noget lignende. Altså, den der med nysgerrigheden over, hvad det er, mennesker de kan skabe. Og nysgerrigheden over ens egen, for eksempel ens drømme. Man vågner om natten, og så har man drømt et eller andet helt fantastisk. Hvor kommer det fra? Det er da også fascinerende. Ja. Så nysgerrigheden, det tror jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt for os at have som mennesker. Det er, at vi ikke konkluderer. I hvert fald ikke for hurtigt. Men at vi har en nysgerrighed omkring for eksempel et menneskemøde, at vi ikke straks begynder ligesom at vurdere det menneske. Ja. Taknemmelighed. Kærlighed. Hvordan opfatter du livet, hvis du skal sætte ord på det? Det er nogle meget store spørgsmål. Altså, ja, det er meget store spørgsmål. Hvordan opfatter jeg livet? Altså, vi opfatter jo også livet alt efter, hvor vi står henne i livet. Jeg opfatter jo livet meget anderledes, end jeg gjorde dengang. Jeg som 20-årig rejste til London, og jeg stod nede i metroen, nej, det hedder den ikke, den hedder undergrunden, og lige pludselig fandt jeg ud af, der var ingen, der kendte mig, og jeg kendte ikke nogen. Og den der fantastiske glæde over bare at være placeret i livet, uden at have noget som helst, hvad kan vi kalde det, bagage med mig, det var en meget, meget stor oplevelse. Og den der følelse af bare at være i livet, uden at have noget som helst, jeg kunne hænge det op på, den kender jeg godt, men det er ikke en, som jeg i dag ligesom ville sige. I dag, der er det meget mere mine relationer, som er det, jeg vil opfatte som livets mening. Taknemmelighed. Tilgivelse. Generøsitet. Hjertelig velkommen til Kulturdage i Ishøj. Det er fredag og lørdag den 18. og 19. september. Det er 2 dage med mere end 60 medvirkende. Og der er alting. Der er god mad, og der er en masse underholdning. Der er både noget, man kan tænke over, noget, man kan blive klogere af, og noget, man kan blive forundret over. Der er samtaler, og der er oplæg, og der er teater, der er maleri, der er også dukketeater, der er banko, og en masse god mad. Så hjertelig velkommen til Kulturdage i Ishøj. Det er åbent for alle, både med og uden demens.